Hej og velkommen til New Age. Velkommen til min videoblog. Velkommen til New Age. Enten så bliver du en løsarbejder, eller så bliver du stjernemenneske, eller så bliver du en menneske. Enten bliver du en løsarbejder, eller så bliver du stjernemenneske, eller bliver du en menneske. Velkommen til New Age. Almindelige mennesker er tredimensionelle. De lever i. De er meget egocentreret. Og tænker på mad. Penge. Sex. Alkohol. Og stoffer. Bliv en tv-stjerne. Blive de kendt. Der er også nogen, der er fjerdimensionelle. Nogle mennesker, der er fjerdimensionelle, de lever i frygt eller er glade. Dem, der lever i frygt, Ni følger meget med i medierne. Ni følger meget med i medierne. Dem, der lever i frygt. Man bliver gladere menneske uden fjernsyn. Det er alligevel ikke gerne en genudsendelse. Det er alligevel ikke gerne en genudsendelse i fjernsynet. Det er ikke en genudsendelse i radioen. Smelt noget computer i stedet for. Du skal smelte noget computer. Det er meget sundere for dig. Eller gå en tur. Gå en tur, eller smelte noget computer. Det er meget sundere for dig. Og femte dimensionelt, det er første pension og pension og weekend. Weekend, pension, første pension og pension. Og så man kan vælge mellem at, at lave jorden til part at paradis eller et helvede. Man kan blive en gud eller en satan. Man kan blive en gud eller en satan. Man kan lave man kan lave en paradis eller man kan lave sådan et helvede. Lucifer betyder lysarbejdet. Satan, men du er modstander. Jeg er modstander af kristendommen. Kristendommen holder en nede. Kristendommen holder en nede. Kristendommen holder én nede.